Jamen, jeg har jo haft kontaktlinser, siden jeg var 14 år. Og det fungerer jo for mig hver dag. Så jeg tror, at hvis jeg mistede synet, eller lige pludselig ikke kunne se, ville det være meget trist ikke at kunne følge med i årstiderne, der skifter, og farverne på bladene, og kunne glædes over, at mine børn bliver ældre, og se de tegninger, de løber hjem med hver dag.